Jeg hedder Mohammed, og jeg er stifter og direktør for Bonbon. Det sidste år har jeg løbet, cyklet og kørt tusindvis af kilometer for at levere slik til mine kunder. Folk har taget rigtig godt imod ideen og elsker konceptet. For vi leverer mere end bare slik. Vi leverer en hel oplevelse. Fuck am slikket! Stop, slik! Kom det! Ja, det går! Jeg lader stige i krammer! Det er nemlig vores ræv, der leverer slikket hver gang. Og ræven sørger for en festlig og sjov stemning, hvor end den dukker op. Det er slut med at købe slik, der har stået åbent i månedsvis. Det er slut med at købe slik, andre har pillet ved og åndet over. Og det er slut med at trodse uværet for at købe sit slik. Nu så er vi det for dig. Her er fordelene ved Bonbon. Slikket bliver leveret lige til døren. Så slipper du for det bøvl. Slikket det bliver opbevaret i dens originale indpakning, så det undgår med at blive tørt eller blive udsat for bakterier. Og med et varelager, så kan vi tillade os med at køre med et bredere sortiment, end hvad fysiske butikker kan. Og sidst, men ikke mindst, så er vi geografisk uafhængige. Så uanset hvor du er i landet, så kan du få vores slik leveret lige til døren. De sidste par måneder, der har vi manglet ressourcer til at etablere vores eget varelager, eftersom vi ikke har haft længere adgang til et. Og uden et varelager, så kan vi ikke tilbyde vores kunder at blande deres eget slik. Og hvad er blandt selv slik, hvis man ikke kan blande selv? Støt os, hvis du også vil have besøg af ræven.